Vi fik til opgave at samskabe med Holstebro Børnebibliotek. De havde på forhånd givet os tre valgmuligheder angående emnet, hvor vi primært ville arbejde med indretning af deres legerum. Personalet havde et ønske om, at der skulle være nogle pædagogiske overvejelser over indretningen i deres legerum, samt at de selv skulle have et større indblik i overvejelserne bag. Efter møder med vores kontaktperson Ulla, teamlederen Visa og en workshop med Nina, hvor vi fik luftet vores idéer, fandt vi den gode røde tråd. Den gode røde tråd i legerummet skulle være bogstaver. Vi gik derfor i gang med at lave alfabetet, som skulle hænges op på en væg i rummet, samt et billede, der passede til hver enkelt bogstav. Ved vores workshop med Nina blev vi opfordret til at besøge andre steder med en form for legerum for at få gode idéer og inspiration. Vi tog derfor til Herning for at besøge deres nye bibliotek. Det var tydeligt at se, at de havde meget frie hænder, da rummet skulle laves, og at tingene var helt nye. Her var alle børnebøgerne mere integreret i legerummet og ikke opdelt, som det er i Holstebro. Vi besluttede os for, at vi i legerummet ville lave en form for teater, da de allerede havde en del klædt udtøj. Et sted, hvor der kan sættes en aktivitet i gang, hvis det ønskes, eller et sted, hvor børnene selv kan bruge deres fantasi. Vi valgte, at der skulle være mulighed for at skifte imellem to forskellige baggrunde. Den ene baggrund blev en klassisk teaterbaggrund. Den anden baggrund blev en skov, da det er en baggrund, der ville kunne bruges til stort set alt det klædeudtøj, de har, samt det er en baggrund, der giver mange forskellige muligheder for leg. Vi vil lave en scene til baggrundene for at lægge op til, at der er den mulighed at lave teater. Men det er også et område, der vil kunne bruges til nogle af de aktiviteter, de allerede har på biblioteket. Vi fik igennem Rikkes far fat i to paller, som vi synes ville være gode at bruge til scenen. De blev slebet og klargjort, så de ikke ville være til fare for børnene under leg. Vi valgte at sætte et tæppe på pallerne for at gøre det endnu mere sikkert for børnene, og med hjælp fra bibliotekets betjente fik vi pallerne monteret. Da vores røde tråd i rummet skulle være bogstaver, valgte vi at fokusere meget på tidlig skriftsprog. Derfor satte vi tal på en af væggene, som også er en del af det tidlige skriftsprog. En af grundene til, at vi valgte at have fokus på tidlig skriftsprog i rummet, er fordi der står i dagtilbudsloven del 2, paragraf 2 om læreplanstemaer, at børn skal støttes i at udvikle deres nysgerrighed og interesse for tegn, symboler, bogstaver og tal.
Når børn har opnået gode skriftsproglige kompetencer i en tidlig alder, kan starten på deres skolegang gøres nemmere, da børnene erfarer, at undervisningen bygger videre på de erfaringer, de allerede har med sig. Forskellige forskningsundersøgelser viser, at der er en sammenhæng mellem børns tale- og skriftsproglige kompetencer før skolestart og deres skriftsprogstilegnelse i de første år i skolen. Her er det børnenes bogstavskendskab og deres lydlige opmærksomhed, der spiller den største rolle. Barnets sproglige kompetencer før skolestart har derfor på længere sigt betydning for det chance for at tage ungdomsuddannelse, og dermed også de senere muligheder i uddannelsessystemet og på arbejdsmarkedet. På baggrund af den viden, vi har fået om tidlig skriftsprog, har vi valgt at klistre ord på mange af tingene i rummet, lave alfabetet, tallene fra 0 til 9, samt opsat en bogreol, da det er en fordel, at børnene kan se noget visuelt, da børn lærer meget gennem deres sanser. Da vi havde mange forskellige idéer, der ikke kunne gennemføres i løbet af vores projekt, og da personalet efterspurgte nogle pædagogiske idéer, både til indretning og aktiviteter, valgte vi at lave en bog til dem. Vi har gennem vores forløb på biblioteket haft et godt samarbejde med vores vejleder Ulla og det øvrige personale, samt fået et godt indblik i brugen af bibliotekets faciliteter.